Hvorfor er der aldrig nogen, der smider mad ud, når det er blevet for gammel? Prøv lige at se den her makrelsalat. Den er helt grøn. Og brødet, det er samme farve. Rydder du måske selv op, hva'? Prøv lige at se det der askebær. Det er fuldstændig overfyldt af gammel sur skodder, mand. Er der måske andre end dig, der ryger? Hold op, I to. I har ret. Her er hovedet. Og køleskabet lugter. Jeg tror, vi skal bruge dagen i dag på at rydde op. Så slemt er det vel heller ikke, hva'? Nå, så det synes du ikke? Prøv så at se den her pizza. Det er fra indflytterdagen. Selvom det er surt, Sofia, så tror jeg, du har ret. Jeg ved, jeg har ret. Ja, vi må hellere. Jeg gider simpelthen ikke rydde op i dag. Skal vi ikke stikke af? Er du da vanvittig, mand? Sofia bliver pisse sur. Kom frisk, din kylling. Har du da nogle gode idéer? Skal vi ikke lave noget vildt i dag, var Mæk? Jo, det kunne da være sjovt. Skulle vi ikke rasere en hæk? Jeg havde nu egentlig forestillet mig at hugge en bil. Køre 180 i timen, det er det samme en bil. Det er den bare. Du er vanvittig, Varne. Ja. Lad os lige tænke os om. Skal vi se, hvad vi kan få af gode idéer, var bysser. Vi kunne bryde ind i banken, låne en sag gysser. Jamen har vi da nøglen til at åbne hoveddøren med? Nej, det behøves da ikke. Lad os bare komme afsted. Kom nu, Mæk. Kom nu. Jeg tror, jeg skal hjem. Klokken er 5. Bare kom frisk, din kylling. Jamen det er ulovligt. Det er jo tåligt. Ja, kom frisk. Det er forbudt. Man kan blive skudt. Bare kom frisk, din kylling. Jeg tør altså ikke. Kom, lad os stikke. Din kylling. Du er simpelthen så røvkedelig at være sammen med, Mæk. Så hør mig lige spille guitar. Du er altid kedelig og slap at være sammen med. Du er født som kylling, du er lyserød og småfed. Altid skal man hive og så slide i din slappe krop for at få dig med på noget her, der hisser op. Kom frisk. Jeg tror, jeg skal hjem. Klokken er 5. Kom frisk, din kylling. Jamen det er ulovligt. Det er jo tåligt. Ja, kom frisk. Det er forbudt. Man kan blive skudt. Kom frisk, din kylling. Jeg tør altså ikke. Kom, lad os stikke. Din kylling. Hold op med at kalde mig kylling hele tiden. Er der noget galt i, jeg kalder dig kylling måske? Ja, for jeg er ikke nogen kylling. Jeg kan kun sige én ting. Det er nu ellers meget dejligt, at der er blevet gjort rent. I hvert fald her bagefter. Ja, så mangler vi bare rundtas i bilen. Hvad mener du? Den skal da også mærke, det er rengøringsdag. Vi kører hen og får den vasket. Kom.
Gør du ikke lige ud og starte bilvasken, ikke? Jamen, kan jeg så nå ind i bilen igen, inden vasken starter? Ja, selvfølgelig. Der er masser af tid. Okay. Sofia, kan vi ikke gøre noget? Kom nu af. Mac bliver bare vasket lidt. Kan man ikke gøre sådan en tur i en bilvask? Jo, men så får vi bare en ny Mac. Jamen, vi må da gøre et eller andet. Slap nu af. Mac bliver bare vasket lidt. Men det er ikke det værste, der kan ske, vel? Nå. Vi må hellere køre hjem, så kan Mac få noget tørt tøj på. Sofie, tror du ikke, det vil hjælpe, hvis han så en tegnefilm? Jo, måske. Okay. Hey, vågn nu op, Mac. Vågn op. Sofie, hvad skal vi gøre ved ham? Tja, tegnefilmen gjorde kun hans tilstand endnu værre. Men så er der kun et at gøre. Hvorfor smider I vand i hovedet på mig? Du var helt plimmelin. Der var ikke andet at gøre. Hey, mand. Jeg har altså fået nok af vand for i dag. Skal vi ikke bare sige, at vi ses i næste uge? Hvor går du hen, Mac? Vi vil jo bare hjælpe dig. Jeg går ud i bilen og sover, så kan I have det så godt. Hvorfor blev han nu sur?